Jeg er en kat. Jeg er en kat. Jeg går en tur, jeg gider sgu ikke være her. Lad mig være. Jeg er en kat. Jeg er en glad kat. Jeg er en lækker kat. Jeg er kraftedeme lækker. Fuck et dejligt køleskab. Det klør. Ja. Må der er mad? Må der er mad? Mad. Skø. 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 Hold kæft, en skø. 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 Hvad fanden er det for et lækker ben? Og lækre tæer, de kan save lidt på. Hvad fanden er det for en stor, fed, ulækker ko, der står der, mand? Nej, den er ikke god, den der. Det kan jeg sgu ikke rigtig forholde mig til. Fuck, fik jeg lige noget på den. Kraftede med nederne, hvad her, mand? Hvad er det for et lortegulv? Finder mig lidt nogensinde om. Måske kigge lidt, måske. Ja, det er sådan set ikke rigtigt. Hvor er hun grim, mand. Hey, sky. Fuck af. Gå væk fra mit territorie. Kraftede med det ikke er det ben der. Jeg kan sgu ikke lige komme over. Ej, det andet ben, det skal sgu også lige have en tur. Nej, det er bedst det der ben der. Det kan jeg sgu godt lide. Ved du hvad? Du sagde med dig, der stod deroppe. Nej, et godt ben det der, det kan jeg altså godt lide. Det her ben, det kan jeg da næsten ikke komme over. Det andet ben, det skal også lige have en ekstra tur der. Jeg skal lige strande det der, hvad det tror jeg, det er bedst. Nej, hvor er det godt det her ben der. Men så der. Så kom der jo gang, din idiot. Det må dog for helvede noget mad. Hallo? Giv mig lidt mad. Kom nu. Spær sig.